Og nu er det især også i altså udlandet ret udbredt efterhånden, det her med content houses. Altså, det var egentlig Jake Paul med Team 10, der er sådan rigtigt, i hvert fald sådan, som jeg har opfattet det, startede hele den der bølge af content houses. Men nu begynder de også på TikTok og flere på YouTube og alt muligt. Øhm, vi har lidt duftet til den herhjemme med et, ja. et hold øh, af mennesker, her eller YouTuber herhjemme, der boede sammen i en lejlighed i København øh, med Josefine Simone og kender du det, drengene, Jonas Drøg og hele det gang der. Øhm, men det er lidt som om, at det aldrig rigtigt er blevet til noget, de der content houses. Ja. Altså, hvad, hvad tror du, at der kommer? Altså, kunne du finde på at starte et content house her i Danmark, og gå sammen med nogle venner fra YouTube, og så, og så simpelthen køre det præcis, som de gør det i, i USA? For tre år siden, da jeg. Ah, to år siden, der er sådan et piget Mhm der, der var jeg, der kontaktede jeg rigtig mange YouTubere Og bare sagde Nu laver vi et hold Det skal hedde det her Og nu er vi bare all på det ikke? Folk var ikke hype på det De kunne ikke se visionen for det øhm, Nu paver de ligesom vejen øh, Nu vil de gerne Jamen nu er det som om De rigtig gerne vil Og øh, jeg synes det Nederen de ikke var klar på det dengang At vi ligesom lavede det hold ikke? Men man kan også Vente om at sige Vil du kunne bo Nu spørger jeg dig Vil ja. du kunne bo i et hus hvor du ved at folks mission er at få visninger. Og du får kun visninger hvis du gør noget ekstravagant hver gang. Det vil sige at du bliver vækket med en fuld i hovedet. Ja. Du får en slange ind i sengen. Du, altså, du er det, Kan du leve i det? Jeg tror ikke jeg vil kunne, kunne være i det. Æ, I det show der øh, som et content house vil være på den måde der skulle der i hvert fald være nogle rigtig rigtig Øh, klarlagte regler for sådan et hus, for jeg overhovedet tror, at det vil øh, kunne fungere. Men spørgsmålet om reglerne ikke, så bliver en, en trøje. Jo, for at gøre det fedt. Ja. For alle dem, der altså, ser med udefra, ikke? Ja. Jo, altså, <laughs> men, men øh, men altså, der er jo nogle vilde mennesker derude, også her i 100%, Danmark. 100%. Altså, lad os, altså. lad os sige et hus med 10 alberter. Det kunne da være. <laughs> altså, wow. Det vil eksplodere. No det vil eksplodere. Ja, 100%. Men, øh, men jeg tror også, der ligger meget i, at du ved, vi er den alder, vi er. Der er mm. ikke nogen af os, der er et kæmpe mansion. Øh, fordi vi alle sammen lige har startet på livet nærmest, eller voksenlivet i hvert fald, ikke? Ja. Øh, så du kan jo heller ikke... Okay, du er min udlejer nu, ikke? Mm. Jeg kommer til dig, du har et kæmpe stort hus. Ja. Jeg kommer og siger, prøv at høre, jeg har en pissefød idé. Kæmpe, vi er 10 øh, drenge, 5 piger, vi vil gerne flytte ind i et kæmpe hus. <laughs> det vi skal, det er, at vi skal lave pranks på hinanden. Vi skal fylde poolen med øh, alt muligt lort. Vi skal øh, smadre ting, vi skal whatever. Havde du lejet huset til mig? Um, nej. <laughs> nej <laughs> det havde jeg sgu ikke. <laughs> nej, det er der, den ligger. Jeg, altså, jeg, jeg tror, der er rigtig meget i det. Fordi at når man går sammen, rigtig mange, går vi sammen 10, 15, 5 personer, whatever, så kunne man godt få noget vildt. Mm. Men... Øh, og, og, og stadig kunne altså det kan betale sig, så fordi man er jo så mange der betaler en leje, men øhm, der er aldrig nogen der vil gøre det. Det tror jeg ikke det kommer til at ske herhjemme? Ja, jeg tror ikke det kommer til at ske.